det glukose, vi nu har fået dannet ved enzymprocessen, det skal vi nu have fermenteret, og det sker ved, at man tilsætter noget gær i form af, vi starter med noget tørgær, som vi slimmer op, og så pumper vi den her gærsuspension ind i gæringstanken. Og her vil glukosen og gæren så starte fermenteringen.